God aften, her er den 11. time direkte fra DR-byen. På grund af strejken i Danmarks Radio har vi et hængeparti for sidste uge. Vi mangler endnu en omgang af Mads og Monopolet. Mads og Monopolet, det er det populære program på B3, som sendes hver lørdag formiddag, hvor den dygtige studievært Mads Steffensen og et panel af kendte danskere giver lytterne gode råd. For at få lidt liv i kludene, planker vi også Mads og Monopolet, ligesom vi gjorde sidste uge. Det satte seerrekord for den 11. time, så i aften går vi til stålet nok en gang. Du kan allerede ringe ind til studiet på 70 11 23 00. Ring nu, telefonerne er åbne. Her kommer mit monopol. De hedder Tage. Hej Tage. Ja. Velkommen. Tak. God aften, Tage. Velkommen. Tak. Jeg har virkelig glædet mig til at få jer i programmet. Tak, lige måde. Og I kender hinanden? Det gør vi, ja. Fra langt tilbage? Ja, tilbage i 80'erne. Jeg kom til København i 79, og så var jeg inde og handle hos Tage, tror jeg første gang i 1980 deromkring. I Tages blomsterforretning? Blomsterforretning, ja. Lige for at dokumentere, hvem I er, så Tage Frandsen, du er kendt fra bladene som de kendtes frisør. Ja, det siger de. Da du var lille, har jeg læst, der ville du enten være blomsterbinder eller frisør. Eller frisør, det er rigtigt. Og så blev det frisør? Så blev det frisør, ja. Du har taget en prøve med på en af dine, hvad skal man sige, mest vellykkede frisyrer? Ja, en af dem i hvert fald. Du skal vise det kamera herover. I hvert fald en af dem, i kraft af, at jeg har lavet masser af revyer, hvor jeg skulle lave Pia Gellerup som med et lille hårspænd i. Altså Pia Gellerup, den socialdemokratiske politiker? Ja, politiker. Og det gjorde jeg i 5 år, tror jeg, til samtlige revyer i hele landet. Og så til sidst ringer hun til mig og siger, nu må jeg klippes af dig. Og der fik jeg så lov til her. Så det var fantastisk. Nu har hun ikke hårspændet mere. Hvorfor har hun ikke det? Ja, fordi nu har hun klippet din page, som er pæn til hende. Okay. Synes jeg. Men var det dig, der fik hende til at droppe hårspændet? Ja. Så hun bruger det ikke mere. Tage Andersen, du blev så blomsterbinder, eller blomsterkunstner? Ja, jeg blev vel blomsterbinder, eller lad os bare kalde det det. Blomsterkunstneren, det er sådan et navn, folk har givet mig, og det er jo helt fint. Du har taget en kreation med. Det er jo første gang, der er blomster i den 11. time studie. Det er jo dejligt, at det lykkes. Kan du fortælle, hvad den består af? Det er en for sæsonen. Ikke bare for sæson, men en helt speciel blomst, som kun blomster nogle ganske få dage om året. Det er en aurikel, en gammeldags type, man kalder dem for fløjlsaurikler. Men de har det med at overleve, hvad skal man sige, 8 dage hvert år eller sådan noget, fordi varmen kommer lige pludselig, som i de her dage, og så blomstrer de, og så løber der nogle få dage, så er det forbi. Så det er nu, man skal opleve dem. De findes ikke ret meget, ikke ret mange steder. Jeg kan huske dem fra min barndomshave, der havde vi dem sådan som kantplante. Det er jo også 50 år siden. Hvorfor ser man egentlig aldrig blomster i fjernsyn mere? Ja, det må jeg jo næsten spørge Danmarks Radio om. Altså det, vi sender gerne nogen derud, hvis der er nogen, der bestiller. Hvis lige sige, ring ind nu på 70 11 23 00. Tage sidder klar, monopolet i aften, for at tale med jer om jeres problemer, små såvel som store. I det rigtige masser monopolet på P3, der starter man jo gerne med nogle indledende knæbøjninger, hvor man taler om livets gang i Lidenlund. Jeg tænkte, at vi skulle snakke om altså, hovedbeklædning og ikke tørklæder. Her er Ekstrabladet fra i fredags, hvor Claus Riskær er på forsiden. Han har været gæst i programmet tidligere. Og det er sådan en meget strammet historie om, at han har en kæreste, som vil bo i sin egen lejlighed. Det drejer Ekstrabladet sig over til, at de vil hvad skal man sige, gå fra hinanden. Men det jeg så sidder jeg så og læser artiklen, den er her. Og det jeg så ligesom bider mærke i, det er, Claus Riskær har en hat på, som er en blanding af en Al Capone-hat og en cowboy-hat. Han ligner lidt en skænskunstner, gør han ikke? Det er i hvert fald et nyt udseende. Ja, det må man sige. Så har jeg aldrig oplevet ham før, men
En gang skal jeg være den første, men ligefrem hat, det er ikke... Jeg synes ikke, det klæder ham. Men har I lagt mærke til, nogle gange, altså mænd, når de kommer op i årene, så lige pludselig beslutter de sig for at gå med hat? Det har nok noget med de høje pander at gøre, måske for nogen. Går du med hat, Tage? Jeg har gået meget med hat, men de senere år har jeg ikke brugt hat, for det er også besværligt, når man skal ud og ind af bil, og man skal arbejde, så det er også lidt i vejen og sådan. Men altså, jeg har da mange hatter, jeg kan da sagtens finde på, stadigvæk at tage en hat på. Du er også kendt for at gå med knæbukser. Det gør jeg altid til gengæld. Og hvor mange år har du gjort det? Ja, det har jeg gjort, siden jeg var barn. Altså, jeg har i hvert fald gjort det konsekvent, siden jeg var 20 år. Vi skal næsten lige, hvis vi kunne se den. Hvordan ser vi den? Sådan? Ja. Går du også med knæbukser til? Nej, jeg gjorde det, da jeg var barn. Okay. Altså, da jeg var jævnaldrende, men da jeg var barn, der havde jeg knæbukser. Så det var fast. Jeg er måske forblevet barn, det kan være det. Nej, det kan være. Det er rigtigt. Noget andet, vi skal tale om, tænker jeg, det er denne her. Morten Messerschmidt, som er faldet i unåde, fordi han var i grøften i Tivoli til en fugtig frokost. Og så er der nogen, der hævder, at han altså hyldede Hitler. Men hvis man nærlæser artiklen, så har han sunget Deutschland über alles, som jo egentlig ikke er en nazisang. Det er jo ikke at hylde nogen. Vi ser vel alle sammen og synger en eller anden sang, hist eller pist. Derfor behøver man jo ikke at hylde nogle mennesker, hvis man er... Altså, det synes jeg ikke i hvert fald. Hvad siger du, Susanne, til? Jeg har ikke rigtig taget stilling til det, men altså... Altså, hvis man er en person, som han er, så skal man jo også lige sådan, måske, synes jeg, tænke sig lidt om, hvad man også gør, hvordan man også ligesom optræder. Altså, hvis man er helt privat person, kan man jo gøre, hvad man vil. Mm. Men han er jo alligevel ikke sådan... I den forstand helt privat person. Ja. Men når man sidder til et privat arrangement i grøften i Tivoli, altså, og slår gækken løs. Ja, det bør man jo også have lov til, på en eller anden måde. Ja, et eller andet sted, synes jeg også, man bør have lov til det. Men nu kender jeg ikke hele sagen, jeg er ikke fuldt så meget med i på den måde. Men selvfølgelig har man hørt om det, men det er ikke noget... Det kan få mig op at køre på nogle punkter, hvis det var noget. Vi skal jo helst op at køre på seernes problemer. Det er noget helt andet. Og I skal ringe ind på 70 11 23 00, hvis I har et problem, I vil diskutere med Tage og Tage. Hvad er I gode til at tage af? Jeg ved ikke, hvad I er gode til at tage os af. Det er da værd. Folks udseende måske. Ja, måske. Det hvis kunne vi får være. Lov. Eller hvad folk... Det kan også være personligt. Der er faktisk allerede... der er seere, der er skrevet ind til os. Okay. Fordi man har på programmets hjemmeside, dr.dk-11, kunne læse, at I skulle komme i studiet og være monopolet i aften. Okay. Der er en dame, der kalder sig Skytten, der skriver til monopolet. Kære monopolet, jeg er en ellers glad kvinde på 33 år, der er lidt bange for, at jeg for alvor er begyndt at fare vild i kærligheden. Da jeg er meget travlt på mit arbejde på et skattekontor i Jylland, og derfor ikke har så meget tid til at gå i byen, opsøgte jeg en astrolog, der fortalte, at jeg ville møde mit livs kærlighed, og at han er krebs og arbejder i den samme bygning som mig selv. Han skal også være mørkhåret, høj og slank. Nu tror jeg, at jeg har fundet ud af, hvem det er, og ja, han er en dejlig mand. Single og arbejder med et område, jeg selv synes er spændende. Men mit problem er, at han stammer. Og jeg er svært ved altid at forstå, hvad han siger. Men når nu alt ellers passer sammen, tror du så, at han er den rette for mig? Skal jeg give det en chance og invitere ham hjem til en kop kaffe? Det vil jeg jo. Vil du sige det til? Jo, det vil jeg bestemt. Det vil jeg da gøre. For selvom han stammer, det kan han jo godt komme ud over, hvis der er mange, der kan godt kan stamme. Og så når man kommer til at tale stille og roligt med dem, så stammer de ikke. Så holder de ligesom op. Det kan være en form for nervøsitet. Så jeg vil da så afgjort invitere. Ja, altså hvis man vil noget med manden, ja, så kan det jo ikke være noget med bare synes, sådan... Og synes, godt ud også. Så må man jo gøre noget ved det. Ja, det vil jeg også sige. Ja. Har I brugt, hvad skal man sige, astrologer i forbindelse med jeres kærlighedsliv? Jeg har brugt astrologer, men ikke lige frem i mit kærlighedsliv, men jeg har lyttet lidt til det. Jeg har fået lagt min stjernetegn. Hvad fik du ud af det? Ja, noget positivt, og det er selvfølgelig også... Man må ikke leve efter det. Man skal...
Jamen det synes jeg, hvis man lever efter det fuldt ud, så skal man nok, lige passe lidt på, hvor man henne. Hvis man går og tager det op hver dag, gud, hvad gjorde jeg nu forkert i dag, hvad gjorde jeg forkert i går, det skal man nok ikke. Jeg har ikke sådan nogen retningslinjer, altså jeg er ligesom, jeg klarer det selv. Jeg lytter ikke til astrologer. Nej. Selvgjort er velgjort. Ja, sådan ser jeg lidt på det. Ja. Men har I nogensinde haft med, altså med stammer at gøre i arbejdsregi eller i hvad skal jeg sige, på den amorøse front? Nej, det er ikke. Men jeg tror, der er helt afgjort, som Tage også tror, at det har meget med nervøsitet at gøre, hvis man sådan kommer til at mere hvile i sig selv og finde ud af. Det kan også være, fordi man måske er betaget af den. Ja, og i den forbindelse stammer han, men det er jo ikke sikkert, at han stammer sådan i al almindelighed. Ja. Sådan er det jo ofte. Ja, så hun må gøre noget ved det, eller han på det. Der er nogen, der ringer til os. God aften, det er den 11. time. Velkommen til Mads og Monopolet. Ja, du er Kasper. Kasper, du er på medhør nu, så Tage og Tage kan høre dig. Jamen, det er det altid. Hvad er dit problem? Jeg står lidt i et dilemma, fordi at jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre i min fremtid. Jeg har nemlig fået tilbudt at tage på et bartenderkursus i Spanien. Ellers så kan jeg vælge at få en praktikplads og blive salgsassistent her i Danmark. Og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal vælge, fordi jeg synes, at begge dele lyder utrolig spændende, men det er svært at vælge. Så jeg står sådan lidt. Tak for det, Kasper. Bare bliv hængende. Hvad siger Monopolet til det? Bartenderkursus i... Hvor, det var i Spanien, ikke? Jo, det er i Spanien. Hvem har tilbudt dig det job? Jamen altså, det er ikke et job, det er en uddannelse, hvor jeg så kan få job dernede. Jamen som elev? Jamen altså, man tager et kursus, og så kan man så er man så bartender bagefter. Det kursus så er jo ikke sådan for livet. Men det kursus, er det sådan en 3-års uddannelse, eller er det kun en måned? Nej, det er et kursus på en måned. På en måned? Ja. Og den anden mulighed, det var hvad? Det var butiksassistent praktikplads. Hvorhenne? Jamen, jeg ved ikke, om jeg skal søge en endnu, fordi at, hvis jeg skal til Spanien, så vil jeg ikke søge en. Det kan jo ikke være noget problem for en måned. Nej, ikke for en måned, men altså, men man kører også på bartender og uddannet herhjemme på en måned, hvis det er jo det. Eller på, men du skal have, hvis du har lyst til at rejse til Spanien og få uddannelsen der på en måned, de kan da mange gode ting, så skal du da gøre det. Det er min holdning, der siger også. Jeg siger altid til nogen, at hvis de virkelig er i tvivl, så skal de gøre begge dele. Ja. Og hvis det egentlig kun var en måned, så overlever man jo det løb af et øjeblik, og så kan man jo blive butiksassistent bagefter, hvis ikke det var det, man skulle. Ikke? Det med bartenderen. Jeg havde tænkt mig, at hvis jeg bliver bartender dernede, så ville jeg jo nok blive boende eller bosætte mig nede et par måneder, måske et år eller noget. Jamen, det er jo også fint, hvis du er glad for det. Så er det jo, fordi du har gjort det rigtige. Hvis du, derimod er en kik, så kan du sagtens nå at blive butiksassistent herhjemme bagefter. Så kan man jo rejse hjem igen. Altså, det er værre af den jo ikke. Altså, jeg synes, det er vigtigt, hvis man rejser ud, og man har et job, i hvert fald, at starte ud med. Ja. End det er værre, hvis man rejser ud, og ikke have noget at lave, eller tænke, hvad skal jeg give mig til, eller skal jeg rette rundt på stranden, eller sådan noget lignende. Jeg synes, at du har jo tilbud i et job, så vil jeg da prøve det. Jamen, ja. Jeg har da også den her, jeg kunne også til mig at prøve det også, fordi det er jo meget, det er spændende og nyt, og sådan noget. Det er jo noget andet, det er noget. Men hvad rådet må være, at han skal kaste ud i det? Ja, det vil jeg sige. Altså, tag det begge dele fra hende af, og så videre i livet, ikke? Er det svar nok? Ja, det er det. Tak fordi du ringede til Mads og Monopolet. Jamen, det var så lidt. Du kan også ringe til Mads og Monopolet på 70 11 23 00. Monopolet i aften er Tage Andersen, blomsterkunstner, og Tage Fransen, hårkunstner. Godt, begge dele. I arbejdede blandt andet sammen om Janni Spises første bryllup. Det er rigtigt, ja. Det gjorde vi. Hvor blev gift med Simon Spies? Ja. Egentlig var det, at Jean Fogl havde hovedentreprise. Ja, Han skabte kjolen. Du skabte håret, og jeg blomsterne. Ja. Hvordan var det? Det var fantastisk. Det var en stor oplevelse, og der var jo ligesom... Man siger frit lejde, men Jean Fogl kørte jo sådan meget, altså design af kjolen og alt det der, og
Det ved ikke, om der var det også ind over med blomsterne og sådan lidt. Nej, det havde ikke noget med at gøre. Nej, det havde ikke noget med at gøre. Men det må godt være, han kunne godt finde på at blande sig. Jo. Jean blander sig i alverdens ting. Ja, det var det. Jo, men det var storstilet. Ja, ja. Der var ingen smalle steder, altså. Vi lavede kirken også, som ingen så, andet end dem, der var med til brylluppet. Det var fantastisk flot. Hvor man ikke ville have presser, sådan, men det var virkelig flot. Altså, det var så absolut på højde med kongehuset. Ja, helt sikkert. Husk, du sagde, der er en ny, der ringer til Monopolet. God aften, det er Mads og Monopolet, den efter time. God aften, du taler med Kim fra Fyn. En gang til. Jeg hedder Kim, og jeg ringer fra Fyn. Hej Kim, du er på medhør, så Monopolet kan høre dig. Jo, tak. Kim, hvad vil du tale med Mads og Monopolet om? Jeg vil gerne sige til ham og til de andre, god aften. Og jeg synes, I har altid at spørge frem, det er 11. time der. Og tak for muligheden for det første. Og for det andet, jeg har... Selv tak, Kim. Og for det andet, jeg har kæmpe store problemer. Og mit problem er, at jeg er fuldstændig forelsket i en pige. Og jeg var sammen med hende for cirka 3 måneder siden, men hun forlod mig. Og hun sagde, at hun gerne havde holdt en pause fra mig for cirka 1 år. Og jeg ved ikke, om jeg skal vente på hende eller ej. Og jeg skal helt så sige, at jeg bliver spurgt mange gange af nogle piger, at om jeg er interesseret at være sammen med dem og sådan noget der. Og jeg sagde nej tak, fordi jeg vil gerne vente på hende pige der, som jeg er forelsket i. Hvad skal jeg gøre? Det var en ordentlig omgang. Det er jo ikke det nemmeste i hele verden. Det er ikke, nej. Altså, hvis det er... Har I er jo velkommen til at spørge ind til... Ja. Har hun sagt, at hun vil først komme tilbage om et år eller sådan noget lignende? Ja, det har hun sagt. Det har hun sagt? Ja. Det kan jeg ikke rigtig forstå. Altså, jeg vil ikke gå og vinde på hende i et år. Det må jeg desværre sige. Jamen, jeg er totalt forelsket. Du er forelsket i hende? Ja, jeg har aldrig mødt en pige så dejlig, som hun er. Hun er bare simpelthen altid, og så vi var forelsket hinanden fra første øjeblik, og vi var... Men det var... Inden vi begyndte at komme sammen, vi var forelsket hinanden i 4 måneder eller sådan noget. Så... Og du mener, hun er lige så forelsket, som du er? Ja, det håber jeg sådan med. Men hvor længe var I sammen, før hun ligesom sagde, at nu skulle I have en pause på et år? Vi var som omkring, ja, en månedstid eller sådan noget der. En månedstid? Ja. Ej, det er jo voldsomt, ja, sådan en pause det på et år. Ja, så på et år. Det vil jeg også sige, at... Tror I på pauser i et forhold? Ikke så store pauser. Ikke så lang pause. Nej, ikke så lang pause. At man kan blive enige og sige, nu flytter jeg hjem i min lejlighed, jeg bliver boende, og så finder man sammen i løbet af 14 dage eller 3 uger måske, og siger, ej, vi kan ikke undvære hinanden. Men ligefrem at sætte dato på et år, det synes jeg er lidt... Det er jo sådan en pine. Ja, det var pine hinanden, ikke? Ja. Kim, hvor lang tid er der tilbage af det år? Der er i hvert fald 9 måneder eller sådan noget der. Altså, og du har stadig set hende den tid, eller hvad? Nej, vi har ikke set hinanden. Altså, vi har set hinanden sådan bare meget, meget, meget kort. Altså, vi skriver ikke sammen eller noget overhovedet. Så når jeg skriver til hende, så svarer hun ikke på min besked og sådan noget der. Så svarer hun ikke på dine beskeder? Nej, ikke altid i hvert fald. Og jeg er bare totalt forelsket i hende. Jeg kan simpelthen ikke undvære hende. Jeg vil vente på hende helt livet, men altså... Nogle gange det opstår sådan... Kærlighed gør blind. Ja, ikke? Jo. Og ondt. Og ondt, ja. Ja, duel eller morte, som man siger på spansk, ikke? Du har stukket dig på kærlighedens ruser. Ja. Det er vanligvis svært at råde i. Ja, det er altså... Men hvad synes I sådan? Hvad siger jeres mavefælde? Jamen altså, hvis vi virkelig er den eneste ene, og man tror på, at man skal vente... Så må man vente og pine sig selv. Ja, det er der ikke andet at gøre. Men, så må man vente. Og så ellers må man håbe, måske... Det kunne... Man ved jo aldrig... Altså, den sidste... Altså, man kan nemt risikere, at der kommer pludselig en forbi. Måske i morgen. Men mens så, man går og venter, kan man jo skæle lidt til højre venstre, trods alt. Helt ærligt, hvis jeg skal være helt ærlig, det har gået forbi utrolig mange gange. Eller utrolig mange bliver, især her på det sidste, og jeg bliver spurgt, om jeg er interesseret i dem, om jeg bliver spurgt, om jeg vil ud og drikke en kop kaffe eller i biografen eller sådan noget. Jeg takker bare nej. Jamen, det synes jeg, at du skal gøre, fordi det er ingen grund til, at du piner dig selv så meget. Har I været, må jeg lige spørge, undskyld Kim, har I været altså ulykkeligt forelsket? Jeg har alle på et eller andet tidspunkt været. Ja. Undskyld, hvor var det, du spurgte om? Jeg spurgte Monopolet, om de har været ulykkeligt forelsket. Og Monopolets svar, det har vi vel alle været på et eller andet tidspunkt. Ja. Men i mit tilfælde har pauserne aldrig været så lange. Nej. Det må jeg sige. Heller ikke for mig.
Så jeg er måske lidt speciel, eller hvad? Nej, det ved jeg ikke, om du er, men vi skal tænke lidt på dig selv i hvert fald. Jamen, det gør jeg også, men altså, man siger på dansk, man skal yde for noget, ikke? Ja, hvad skal man? Altså, jeg ved ikke, om det bærer sig til det her tilfælde, altså. Men altså, jeg vil i hvert fald gå alt, men altså, jeg vil sammen også have brug for nogle råd og nogle, hvad skal man sige, hjælp og sådan noget der. Men på slutstregen, der må vores råd være så, at han skal, hvad, skal bide sammen, hvis han virkelig tror på kærligheden? Hvis han virkelig tror på det, så må du vente. Ja. Men selvfølgelig man er der ikke forhindret dig i at kigge ud over en kroner. Du er for guds skyld ikke skuffet, hvis det er, at hun ikke kommer tilbage. Jeg vil være i hvert fald verdens, hvad skal man sige, jeg vil være i hvert fald totalt ulykkelig fyr, og jeg vil være altid elsker hende, og jeg vil altid savne hende og sådan noget der, og jeg vil aldrig, jeg tror, jeg vil være så lykkelig, som jeg har været som min. Men Mads og Monopolet ønsker dig held og lykke, Kim. Ja. Tak fordi du ringede. Tak skal du have. Ha' en rigtig god aften. Tak i lige måde. Jo, tak. Hej. Hej. Ja, det er ikke let. Så er man meget forelsket. Ja. Da jeg var lille, ville jeg enten være frisør, blomsterbinder eller tv-vært. Men jeg blev tv-vært og står i spidsen for Mads og Monopolet. Der er en seer, der har skrevet ind til programmet, der kalder sig Munds. Han skriver, hej Mads og Monopolet. Forleden aften, hvor jeg var alene hjemme, kom jeg til at tjekke min kærestes e-mail. Jeg fandt en mail fra en fyr, hun kender fra Berlin, som hun ikke har set i lang tid. Han er helt op at køre over, hun åbenbart har skrevet til ham, og vil se hende snarest muligt. Han skriver, my favorite party girl, og afslutter med, kisses. De har tidligere haft et ret vildt venskab, dengang hun boede i Berlin, og blandt andet været til vilde fetishfester, hvor de har taget stoffer og haft sex i trekanter og firkanter. Det er svært nok for mig at leve med, at min kæreste har sådan en fortid, og nu har hun oven i købet kontakt med ham igen. Skal jeg forbyde hende at se ham? Hilsen, Munds. Munds skal jo ikke forbyde hende at se nogen. Altså, man ejer jo ikke hinanden. Nej, man ejer ikke hinanden. Så forbyde kan han jo ikke. Nej, men stofferne er inde i billedet, der er sådan lidt gruppesex. Gruppesex, ja. Det lyder voldsomt. Altså, det lyder voldsomt, men det kommer af på, hvor mange de er jo. Det er det. Ja. Hvornår er det for mange? Ja, hvornår er det for mange, ja. Hvornår er det det? Det ved jeg ikke. Okay. Ved du det? Nej, ja. Nej, det er jo op til de situationen, når det bliver deres. Det er så moderne i øjeblikket. Men har I været ude for, altså, at I ligesom i forhold til en kæreste eller en ven har opdaget noget af vedkommende ved at kigge i, ved tilfælde i en mobiltelefon, eller læst et brev, som man ikke skulle have læst, eller en dagbog, eller? Man skulle aldrig snage. Jeg kunne aldrig finde på at åbne min kærestes tegnebog, eller kigge i hans breve, hvis der kommer breve med hans navn på. Kunne jeg aldrig finde på. Aldrig. Men det kan jo ske ved et tilfælde. Ja. Men skal man så reagere på det? Kan man tillade sig det? Ja, så har man jo ligesom også fortalt sig, ikke? Jo. Sagt, jeg har kigget. Hvad skal Munds gøre? Munds må jo også vide, hvorvidt hun i virkeligheden hellere vil tilbage til det der arrangement i Berlin. Ja. Eller han er måske en stilfærdig fyr, som hun synes er lidt for kedelig, eller hvad ved jeg. De må jo prøve at finde ud af, hvad det er, de vil. Hvis hun har lidt sjov i Berlin, og hun synes, at det der gruppeting og hvad var det, hun på også? Det forskellige. der var både stoffer, fetishfester og gruppesex. Ja, det lyder også voldsomt, ikke? Ja, det synes jeg, det er meget voldsomt. Og hvis hun foretrækker det frem for Munds, så må det være et eller andet, som han ikke tilfredsstiller hende med. Og så kan det jo nok ikke fungere, vel? Kan det være, at Munds skal prøve at finde en anden type? Ja, det vil jeg også. Vi er fremme ved det punkt, hvor Monopolet skal beslutte sig for, hvilken spørger kom med det bedste, hvad skal man sige, spørgsmål eller det bedste dilemma. Hvad synes I var mest interessant? Hvem skal have den 11. times kop? Som er her. Hvad mener du? Jeg synes, det er svært. Ja, det er svært. Hvad var den første? Det var... Ja, der var ham, der ville være bartender, eller ikke bartender. Så vil jeg nok sige... Det var ikke sådan helt så store. Så var der Kim. Kim, den unge mand der. Ja, han var også ulykkelig, ikke? Ja,
det vil jeg sige. Så jeg vil sige, at det skulle være ham. Hvad med dig? Hvad siger du til? Synes du, den sidste her, eller? Det er enormt svært. Ja, det synes jeg, det er svært. Det er enormt svært. Skal vi vælge Kim fra film? Vi tror, vi vælger den ulykkelige unge Kim der. Og så ønsker ham held og lykke med koppen. Ja. Skal vi ikke være enige om det? Jo, det synes jeg. Det rigtige Mads og Monopolet, det kan høres på P3 hver lørdag formiddag, og kan varmt anbefales. Den 11. time er tilbage igen på mandag kl. 23. Og før jeg slipper jer, så skal I lige høre, I skal sige godnat til seerne. Og det må godt være et varmt og følelsesfuldt godnat. Skal vi sige det hver for sig, eller skal vi sige det samlet? Eller? Hvad har I lyst til? I kor. Hvad skal vi sige? Tusind tak for, at folk har lyttet til os. Ja, vi kan jo give seerne et godt råd. Altså, man ligesom, jeg synes, man det er vanvittigt svært at vælge, men man må ligesom lære at vælge. Og man må også lære at være mere udholdende. Man må også lære at være mere, ikke sige aggressiv, men være mere, i hvert fald være mere udholdende i alle mulige forhold. Og være mere beslutsom. Og holde fast ved nogle standpunkter. Det er ikke noget, man hele livet... Det er for nemt at give op. Sådan, ja, man giver alt for let op. Det vil jeg sige næsten er generelt. Det sige, ja. Er det noget, der er et problem i tiden i dag? Ja, det er ved ægteskaber og alt muligt. Det er folk, der siger, åh nej, skrig, det gå. Kan vi, ja. I stedet for at tage samme tingene op med det samme. Vi talte om det tidligere på aftenen. Tal om det. I stedet for at sige, skrig eller jeg skriger. Det kan være private forhold, eller det kan være job, eller det job, kan være alt muligt. Men jeg står mig nu, fordi I skal sige godnat nu, og det skal I gøre i det kamera der. Og vi vil ønske jer vi vil ønske jer en større beslutsomhed og en god nat. Ja. Tak for i aften. At I kan kigge på os. Tak til jer. Og tak til jer. I var fremover. Tak. Okay. Det var helt. Det er virkelig fra den ene.